Her har vi en skurk med nok en af de dummeste planer i historien af dumme planer. Der burde faktisk rejses en statue midt på dumpladsen i Domsville til ære for Dr. Schwartz. Ah! <tryk> Hej så YouTube, Lennart her. I dag skal vi prøve noget helt nyt, men i frygt for at artikel 13 bliver en realitet, så tager jeg simpelthen ikke at vise konkrete klip eller billeder. Derfor laver jeg en anti-artikel 13 video. Ja, det er lige noget jeg har fundet på. Jeg tegner simpelthen selv alle referencerne, så bear with me, det kommer til at gå stærkt. Inden vi starter, skal jeg lige give et shoutout til en af mine buddies. I kender sikkert Crazy Dan TV. Han starter en ny kanal op, der hedder han Martin. Hop endelig ind og giv ham noget love. Det fortjener han virkelig. Mig og ham, vi går way back. Lad os starte. Nu er julen vel overstået, og jeg tænker, der har nok været en hel del, der har fulgt med i TV2's julekalender, Tvillingerne og Julemanden. Det er vist anden eller tredje gang nu, den blev vist, og igen bliver jeg simpelthen fyldt op med en irritation uden lige. Der er simpelthen så meget galt med den julekalender, at jeg næsten ikke engang ved, hvor jeg skal begynde. Derfor har jeg plukket nogle ting ud, jeg føler, der lige skal kigges lidt på. Hov, by the way, har du ikke set Tvillingerne og Julemanden endnu, så vil jeg foreslå, at du tuner væk. Brace yourself, spoilers coming. Vi starter hurtigt ud. Vi har Peter og Sine, som forældrene absolut vælger at kalde tvillingerne. Jeg kan godt forstå ungernes frustration. Peter, the brains, han har altid en plan, og Sine, bronze, hun handler altid før hun tænker. I det mindste så finder der nogen, der ligner tvillinger. Eller i hvert fald find nogle forældre, der ligner ungerne. Så kommer vi til forældrene. Vi har faren, Vandal Savage. Han er superskurk og har havet den kriminelle underverden, siden menneskeheden begyndte at nedskrive historien. Nej, vent lige. Jeg får lige at vide, at det ikke er hans navn her. Han har skiftet navn til en af sine mange aliaser. Nu hedder han Anders Iversen og er kok. Det er et godt dække. Nu bliver det svært for Rip Hunter at finde ham. Så har vi moren, Nana Iversen. Ja, hende skal vi faktisk ikke bruge så lang tid på, men... Mmm, jeg kunne godt. Hvad siger du, Kasper? Hej! De to tvillinger stikker konstant af til Aalborg, under dække af, at de skal ud og købe en helt vild fed julegave til både mor og far. Og så kommer vi til den 24. og forældrene er ikke engang nysgerrige omkring deres sindssyge, vilde julegave, som ungerne nærmest har brugt hele december måned på at fremskaffe. Den vil ikke gå hos mig. Jeg vil nærmest forlange at få den gave, inden jeg gik til bords. Nå, men tilbage til plottet. Tvillingerne møder jo julemanden, a.k.a. Lars Hjortøj. Og undskyld mig, han er den ondte lyn med den mest intetsigende julemand ever. Julemanden skal have styr på det der. Altså med undtagelse, når han er med i Pyus og har mistet udkommelsen. Men selv i Pyrus, så er julemanden styr på det der. Nikolas her render bare rundt i cirkler og ligner et stort spørgsmålstegn. Det eneste tidspunkt, hvor han rent faktisk har styr på noget, er når han skal klatre op af bygninger. Det virker mere som en klatretyv frem for en julemand. Hvilket bringer mig til en hurtig sidenote her. Julemanden, Nikolas og hans kone Julie, de tager til Aalborg for at købe indpakningspapir, tape og gavebånd. Undskyld mig, men hvordan i alverden får de økonomi til sådan en tur? Alverdens børn skal have pakket julegaver ind, og så køber de alt materialet i Aalborg. Muligvis kunne de få det billigere, hvis de hentede det i Kina. Men igen, hvor har de pengene fra? Det er jo ikke fordi, at det at være julemand er den størst betalende jobbeskrivelse, man kan have. Og Nikolas, han har måske en lille gem klatretyv i sig, og det er der, de finder deres midler. Nå ja, jeg glemte lige. Familien Iversen har også en ældre søn. William. Eva the Boneless! He wasn't. Men ham kommer vi til lidt senere. Og Julia jo. julemandskonen. kone. Hende må vi jo ikke glemme. Hun er med i to afsnit. I alle andre afsnit er hun blevet udskiftet af en gås. Det må være fedt at være med i den julekalenderproduktion. Så kommer vi til skurken. Dr. Johan Schwartz. Her har vi en skurk med nok en af de dummeste planer i historien af dumme planer der burde faktisk rejses en statue midt på dumpladsen i Domsville til ære for Dr. Schwartz. Hans plan og hans ønske med planen er fuldstændig hjernedød, og især også for sig selv. Inden vi kommer til planen, skal vi lige smut forbi hans datter, eller pigen han slog ihjel, fordi han er ond. Det nævner han i hvert fald tit. Jeg sagde jo, der er spoilers. Regitze-pigen. Regitze forelsker sig i William I var dum. Iversen. Fordi spøgelseshormoner, I ved. Og han forelsker sig også i hende, fordi hormoner, I ved. Men puha, et menneske og et spøgelse, det går ikke. Derfor drager William THE BONELESS afsted til biblioteket og finder nogle bøger, en fyr i hans alder ikke bør læse. Alt sammen, så han kan leve med et spøgelse. Nu spoler vi frem til slutningen. Ja, nu må I da forstå, at der ikke er en spoilers i den her video, her. Her er Nikolas blevet den rigtige julemand med påsat skæg og rød dragt og alt muligt. Nu kan han nemlig knipse med fingrene som en anden Thanos. Og så går op ønskerne i opfølgelse. Men her bryder Nikolas den største no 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 i alle former for magiske universer. Thou shall not bring back the dead. Gør man det, træder man over en tærskel mellem Gud og nekromancer, eller åndemaner på dansk. Jeg kan nu bedre lide ordet nekromancer. Han har lige bragt en død tilbage til livet. Har vi ikke alle sammen lært af Stephen King? Når nogen kommer tilbage, er de aldrig den samme. Men nej, nej, hun hopper bare glad ind til hendes elskede Eva the boy! Okay, okay. Lad os antage, at hun ikke har nogen men efter hendes tur til underverdenen og tilbage igen. At hun rent faktisk formår at leve et helt normalt liv, uden at lægge ødelæggelse af dæmoniske kræfter til hendes omgivelser. Lad os antage det. Ja. Så opstår et nyt problem. cpr nummeret Det er nummer, der identificerer dig og sætter dig i en sygesikringsgruppe, så du kan få lægehjælp. Hvad med hendes ståbsetest? Skattekort? Tidlig økonomi? Uddannelsespapir? Alt sammen noget, hun ikke er i besiddelse af. Og kløgt. det er heller ikke noget, hun er i besiddelse af. Hun vil med garanti ikke kunne holde styr på, hvad der er nutid og hvad der var datid. Skrækscenariet for hende er, at hun bliver indlagt på den psykiatriske. Jo, doktor, det er rigtigt. Jeg er en spøgelsespige, der er blevet slået ihjel af den onde doktor Svarts. Efterfølgende bliver jeg indespærret i et spøgelsesfyrtårn uden dør, hvor jeg betragtede den onde doktor Svarts som min papæk. Jeg blev bragt til live igen. Juleaften af selveste julemanden. Ja, han er en personlig ven af min. Altså, man skal være noget alternativ, før man køber den historie. Næh, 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 mine ivrige serer. Ved I, hvad jeg virkelig manglede, som overhovedet slet ikke blev nævnt? Ikke engang med en lille stavelse. Historien om Bens, I ved, det lille menneske er fangede fanget i kælderen. Hvad er hendes historie? Hvordan er hun kommet der? Hvad laver hun der? Hvem er hun? Hvad? Hvorfor? Så mange spørgsmål ind til et svar. Nå, men nu skal vi til det. Dr. Schwarzes onde, onde plan. Først må vi lige fastslå, hvad det er, han ønsker. Han ønsker mørke, og han ønsker, at julen ikke eksisterer. Okay, kom on. Det er 24, max 26 dage på et år. Det kan man da lige overkomme. Men det, han ønsker, er mørke. Det vil han få ved hjælp af den berygtede lysets sten. Og nu skal I høre, hvorfor hans plan er verdens mest idiotiske plan. Vi har to scenarier, vi kan tage udgangspunkt i. 1. Han får solen til at forsvinde. Psst, væk, gården, er her. Jo, så får han bestemt sit ønske opfyldt. Mørke og kulde, og alle mennesker vil dø inden for cirka 8 minutter. Ja, så får han da også bølser. Men så vil han på ingen måde være i stand til at hygge sig med al sit alkymi, da alle former for væske vil fryse til is. Men dette scenarie tror jeg ikke helt på, fordi vi ser jo, at han får solen til at gå ned, og julemanden får solen til at gå op hvilket tyder på, at lyset sten egentlig bare piller ved jordens rotation. Så det er scenario 2, og det er den, der er mest sandsynlig. Når vi nu selv har set med solen går op og ned der, jo, han vil simpelthen lade den del af jorden, han er på, være i konstant mørke, og den anden side i konstant sollys. Og, let's face it, man fjerner ikke bare solen med en enkelt tryllesten. Man skal som minimum have seks sten. Men konstant varme kontra konstant kulde, det skal nok gøre underværker for vores klima. Talk about climate change. Men dette er ikke engang grunden til, at det han er gang i, er piss hammerne dumt. Ser i. Hvis man skal have solen til at gå ned igen, så skal man egentlig ændre Jordens rotation. Jeg illustrerer lige her. Papir. Pen. Tegne. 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 Saks. Bum. Okay, det så bedre ud i mit hoved. Her er Jorden, og her er nogle meget fine bygninger. Okay, nu skal I følge med. Ændrer jordens rotation, vil jorden også opleve et pludselig stop. Jorden har en rotationshastighed på 1667 km i timen ved ækvator. Selvfølgelig er hastigheden lavere ved polerne. Stopper jorden pludselig, vil atmosfæren fortsætte sin rotation. Det betyder, at alt det, der ikke er neglet fast til grundstenen, vil fortsætte med den samme hastighed. Og det betyder, at Dr. Svartes fyrtårn vil ende i Sverige. Men det stopper ikke her. Lad os bare antage for sjovs skyld. Lad os antage, at fyrtårnet er så godt banket fast til jordvolden, at den rent faktisk bliver stående. Så skal du lige forestille dig, at du løber med en skål vand, uden at korrigere skålen med din hastighed, og pludselig stopper du op. Ja, vandet det vil fortsætte i sin bevægelse. Det samme sker med havet. Dr. Svartes fyrtårn er lige ved havet. Der vil ikke gå lang tid, før han vil se en flodbølge på størrelse med Mount Everest. Trykket fra de massive bølger alene vil være i stand til at omdatte sten til fint, fin sisand det, Dr. Schwartz egentlig har gang i her, er ikke bare at få mørke. Det, han har i gang i, er det, man kalder ELE. -E. Extinction Level Event. Massiv masseudryddelse af alle levende væsler, samt total destruktion af alle menneskeskabte konstruktioner. Men så kan den kære Dr. Schwartz endelig opleve mørke, hans allerstørste ønske. 365 dage om året, og da menneskeheden er blevet totalt udryddet, er der heller ingen grund til at bekymre sig om julen. Der er bare et lille men. Det bliver dræbende koldt på jordens natteside. Så kan han vandre sted i noget, der rent faktisk minder om en isørken. Der er ikke flere menneskeskabte bygninger. Plus det, så vil der højst sandsynligt også være billioner af spøgelser, der nok alle sammen gerne vil have en lille smule hævn over den gode Dr. Svarts. Som ikke længere har sin alkymistiske udstyr, og derfor ikke har en fordel. Og derfor, kære YouTube, at Dr. Svartes plan fuldstændig idiotisk. Han har lige udryddet en hel planet, fordi han vil have mørke. Det er ondt, ja, men også meget dumt. Ja, ja, jeg ved godt, hvad I vil sige. Andre fiktive skurke har forsøgt det samme, men deres grunde har været af andre årsager end bare, jeg vil have mørke. Enten så vil de udrydde hele planeten, og ved I hvad, de fleste, de tror jo at være med at udrydde De er egentlig ikke interesseret i at udrydde planeten. Okay, okay. Altså i tilfælde af Final Fantasy 7 vil skurken ødelægge og dræbe alt liv på planeten. Men det er kun fordi Sephiroth vil bruge planeten som et fartøj til at navigere det store kosmos, hvor han vil opsluge andre planeter, så han kan blive endnu stærkere. Men, men altså at destruere jorden, fordi man ikke kan lide jul og vil have mørke er lige drastisk nok. Men her har det alt, hvad jeg mener, der er galt med tvillingerne og julemanden. Der er selvfølgelig nogle små ting hister her, som jeg ikke har med. Men dette var bare som sagt mit bud på de værste ting. Kun I lige den her type anti-artikel 13 videoer, så smid et like og en sød kommentar. Husk at abonnere, hvis I ikke allerede gør det. Så kan jeg måske lave flere senere hen. Fanget I i grunden alle referencerne. Skriv kommentar, kommentarfeltet, hvis I gjorde. Jeg vil lige lade alle tegninger stå her i et øjeblik, så kan du gå ud i køkkenet og hente noget bagpapir, og så kan du tegne efter, så du altid kan huske det, hvis dine venner spørger. Ja, ja det kan godt tage noget tid at tegne det hele over. Vil du have et shout-out i min næste video, så skal du skrive hashtag Lennart i kommentarfeltet. Ses næste gang. Bye.